Spil ham igen. Det må ikke være 3 mænd, der kan dække 5, så løber de fint. Igen! Jamen, når de er 10 mænd, vi skal lige holde tempo, så vi lige får gjort lidt træt af dem. De 10 mænd, det er rigtig hårdt at løbe for en ekstra mand. Fornuftigt, Kenneth! Tag nogle meter, tag nogle meter, tag nogle meter. Rigtig godt. Nej! Det skulle bare være vippet. Ja!